Godmorgen. Godmorgen, sagde jeg. Vi skal op nu. Kom nu, din dovenkrop. Ej, klokken er kun 8. Jeg sover altså lige en halv time mere. Nej, det har vi altså ikke tid til. Kom nu med op. Hvorfor er du overhovedet så træt? Det tror jeg, du bedst selv kan svare på. Kom nu bare med ud og få en kop kaffe. Så. Skal vi tage afsted? Jeg kan ikke i dag. Det kunne du da godt i går. Kunne jeg det? Eller overhørte du mig bare, da jeg sagde, at jeg ikke kunne? Jeg overgår virkelig ikke, hvis vi skal have sådan et humør i dag. Du går nok ikke travlt, hva'? Nej, og du er fandme anstrengende at høre på. Jeg går i bilen og venter. Hvad laver du? Altså, hvad ligner det, jeg laver, Holly? Yoga. Jeg tænkte på, om du ikke kunne hjælpe mig med at samle den der kommode. Jeg er helt smadret i kroppen nu. Kan du ikke lige rulle den her på min skulder? Hvad? Jeg siger bare, at jeg er træt. Skal vi gå i seng eller hvad? Ja. Lige et øjeblik. Hvorfor har du det altid dårligt? Jeg prøver, Holly. Det ved jeg også godt. Nogle gange har jeg bare brug for, at du giver mig lidt mere. Jeg har altså virkelig brug for at slappe af lige nu. Men du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg kan ikke gøre det uden dig. I morgen synes jeg, vi tager en pause. Jeg tror, der kommer nogen, hvor jeg ikke skal vente på dig. Siger du ikke, at vi skulle holde en pause i dag? Gør det? Jamen, det er der altså ikke tid til. Jeg vil ikke aflyse. Cornelia, jeg kender ikke nogen som dig, som kan holde til så lidt. Jeg har bare virkelig hovedpine. Du magter jo aldrig noget som helst. Hold din fede kæft, Holly. Du fatter slet ikke, hvor meget jeg gør for dig. Du laver ikke en skid. Jeg skal altid hive dig ud af sengen. Jeg har brug for, at du er der noget mere for mig. Siger for helvede bare, at vi har brug for en pause. Du tror altid, du ved bedst. Ja, fordi jeg ved bedst. Det er jo aldrig dig, der står med hovedpinen, vel? Jeg vil jo bare gerne gøre det, vi har lyst til. Men det kan vi så åbenbart ikke hele tiden. Du ødelægger mit liv. Jeg ødelægger mit liv.